Vi er taget på tur her i Jylland. I går, der var vi ude og lave en havbarsfilm, fordi vi havde hørt, at der var mega mange havbars, og folk de kranede dem op. Men vi fangede ikke særlig mange. Det blev ikke til det store. Men uanset hvad, så fik vi lavet en mega fed film faktisk, hvor vi kommer med en masse tips og tricks til, hvordan man laver det her havbarsfiskeri. Så den kan I også finde her på kanalen meget snart. Så da der var en rimelig lang køretur hen til det havbarsfiskeri der, så tænkte vi, nu slår vi skulle lige 2 dage sammen. Så vi tog en overnatning i en shelter, og så i dag, så står den på noget helt andet. Ja, nu er vi sgu ude på Amark, ude ved Kør. Ude ved Lars Tønski. Ja, det er virkelig langt ude det her. Vi er taget ud til en lille bitte å. Den er virkelig ikke særlig stor. Men vi har hørt, at der skulle gå nogle fine havørreder her. Så det er lidt af et sats. Vi har aldrig nogensinde fisket i den her å, skal jeg lige sige. Altså, der er rimelig lav vandføring dernede, og vandet, det er i hvert fald klart, kunne vi se, da vi kørte over broen herhenne. Nu er lige en ko, der pisser i baggrunden. Så ja, altså, vi ved ikke helt, hvad vi skal vente. Som sagt, det er noget, vi aldrig har fisket før. Men vi er i midt juni, og jamen, temperaturen i luften er rigtig varm. Det må man sige. Det bliver op til 23 grader i dag, men vandtemperaturen til gengæld, den er rigtig kølig. Vi mangler nogle havørreder til lige at kunne friske os lidt op efter den Shellsonat der. Det er ikke fordi, man så fantastisk igen. Nej, vi har fået et par McDonald's burger til morgenmad, så det kan godt være, at vi kører lidt sukkerkold senere. Ja. Men om ikke andet, så har vi sat nogle små spinnere på. Vi kører nogle små MEP-spinnere. Ja, det gør vi. Og så håber vi jo, at havørrederne de vil lege med. Men vi kan gå ned og tage de første kast lige hernede foran pladsen. Ja, lad os gøre. Det var første kast. Ej, hvor er det sygt. Det var fandme første kast. Fuck, den er fin. Fuck, den er fin. Nej. Vi vil lige komme ned til åen, og så siger jeg til Anders, om han ikke vil tage et kast ind under broen, jeg har her ved siden af, og jeg tager et kast opstrøms. Den er satme fin. Jeg ryster helt, det havde jeg ikke regnet med det der. Det er første kast, det her. Første kast i dag. Vi er lige startet. Oj. Ej, det er en fin fisk. Det er så fint. Det er en rigtig fin fisk. Den sidder lige i saksen. Kan du se den der lille pynt derude? Ja. Det er lige derunder. Lige der, så kom den. Lige der kom den sat med. Den er fin, mand. Er du gal? Er du gal, bedst? Vi skal næsten have net på. Ja, det skal jeg i hvert fald. Ej, ikke derovre. Ja, sådan en lille map 2. Den har bare stået hygget her, mand. Så, kom. Ja! Fucking hell, den er fin. Nej, den er fin. Fucking godt. Så skete det første kast. Vi er lige kommet ned til åen, altså. Og jeg tager et kast over på modsat side deroppe. Der ligger en bro lige her ved siden af, så var jeg så flink lige at sige til Anders, at du tager da bare kastet ind under broen, ikke? Så tager jeg opstrømskastet her. Bang! Jeg ved ikke engang, hvor lang den er, men hvad tror du? En 60? Jeg tror, den er... Ej, der er større. Jeg tror 65. 65? Ja. Vi behøver ikke have mål på den. Men det er en god basse. Skal vi ikke tage lige løften hurtigt op? Jo, og så release den. En kongefisk, mand! Skal ikke lande for friheden. Mand. Er du sindssygt bæst? Og så er det sådan en mini-å her, mand. Er du gal? Første kast, Jyt. Første kast. Det er fuldstændig vanvittigt. En fisk, mand. Vi har aldrig fiskere før, skal jeg lige sige. Nej, det er totalt lyve. Vi er lige kommet ned, ikke? Altså, virkelig første kast, og jeg står og fisker med sådan en bitte... Men, er du gal? Jeg ryster helt, mand. Den har bøjet spænderne fuldstændig, mand. Sådan en lille bitte MEPS 2 spænder. Sølv med røde prikker. Det virker åbenbart. Shit, mand. Sådan, så. Det er fedt. Jeg har taget en dejlig lille stang med. Det er en Savage Gear XLNT 3, og den her det er i en 7 fod, og så går den fra 2 til 10 gram og en 2-del stang. Og det synes jeg altså, det er rigtig fint, når man går i de her små åer, hvor man virkelig skal liste. Nogle steder kunne stangen godt lige have været lidt længere, end den er, så man kommer ud over brinken. Men det er så en dejlig lille stang, som man kan gå og smutte spinnerne afsted med. Af spinner, der bruger jeg en helt lille MEP-spinner her. Det er en MEPS 2, og så i sølv med sådan nogle søde små røde prikker på. Det plejer altså at spille rigtig godt.
når vi går og fisker her, der holder vi rigtig meget øje med dybden på åen dernede. Nu er det en ret klarvandet å det her, og vi kan se længere op, jamen der var der faktisk ikke særlig meget vand, og strømmen flød noget hurtigere. Her der kan vi så tydeligt se, at det går en lille smule længere ned, og det er altså områder, som man skal huske at fiske rigtig godt af. Nu står solen på, og det bliver varmt i dag. Heldigvis så er vandet rigtig køligt, så det hjælper lidt på det. Men her, hvor de her dybe huller er, der kan fisken altså godt samle sig. Der kan godt stå mere end en fisk i sådan et hul. Egentlig så er det jo bare en lige strækning, vi har her, så der er egentlig ikke noget spændende vind som sådan. Men stadigvæk så er vandet altså noget dybere. Anders han går lidt længere op, og da han var her, der havde han altså en fisk op og slå til spinneren. Og lige før, der kunne jeg egentlig se, at der var en fisk, der flyttede rundt på sig hernede. Så altså, den gider næsten 100% ikke noget nu her, når den har set Anders' spinner, men man ved selvfølgelig ikke. Men det siger altså bare lidt om, at fisken de kan altså bare stå i de her dybe huller her. Og der er det altså vigtigt lige at få lagt nogle kast, så spinneren kommer helt ned i hullet. Og der fisker vi jo stadig opstrøms her, så det hjælper selvfølgelig lidt med at få spinneren ned. Men jeg vil tro, at det her hul her, det er ikke, altså det er 1,5 meter eller sådan noget, så det er ikke fordi, det er verdens dybeste hul overhovedet. Men spinneren skal derned i hvert fald for at fiske effektivt på de her fisk her. Det her det er for eksempel sådan en sving, som er heroppe, som kommer godt overfra, går herhen og ned. Så når jeg står her, så kan jeg egentlig stå sådan rimelig meget skjul for havørreden dernede. Og så lave sådan et kast op. Jeg laver så på en eller anden måde et baglandskast der. Og på marken, ja, deroppe der ser havørreden der i hvert fald ikke. Men i hvert fald prøver at få lavet sådan et opstrømskast her. Og komme så meget over i det sving der som muligt. Det er bare en nerve. Der var fisk efter. Der var fandme fisk efter. Der var fisk efter sådan en pæn havørred, der lige vendte bagved der. Nej, der var den igen. Der var den igen. Kom så. 2 gange var der en havørred efter her. 3. gang lykkens gang. Den var efter igen. Den var... Okay, jeg giver den lige 10 sekunder. Den kom bare lige så stille efter spinneren. Og så vender den altså bare nærmest lige inden den skal til at tage den. Sindssygt. Ja, så er den der. Et enkelt kast opstrøms, hvor man bare tænkte, okay, her skal der stå en fisk. Lykkes og gav på det og gav en fisk. Så det er bare mega nice. Det er svært at lande her, Ja, det er den godt nok. Den kommer bare lige hen og snupper spinneren lige foran fødderne. Ej, det er fantastisk. Det er så fedt, når man bare kan se det så visuelt, ikke? Man kan se den der lille å, der løber ud, ikke? Samler sig her med den lidt større å. Det skaber en dyb passage her, hvor man bare tænker, at der skal stå et eller andet, der trykker sig ned på bunden. Og det gjorde det også, men det var desværre ikke så stor, som jeg håbede på. Nu skal den lige ud derfra. Jeg skal lige prøve at komme ned til den her, det bliver ikke. Tror du, vi kan komme derned, eller? Ja, jeg tænker... De der kagehavre der, dem kan vi godt lide. Ja. Kom den i nettet. Det lykkes. Først en fisk til dig. Så fik jeg lov til at gå forrest lidt. Og så en fisk til mig. Altså, vi er lige begyndt. Hvad har vi fisket? En halv time? Ja, det vil jeg tro. Og 2 fisk? Så det tegner til at blive en rigtig god dag. Ja, det så sidst. I høj solskin, og hvad så var, altså det bliver ikke lækkere end det her. Det bliver ikke meget bedre. Så er den hurtigt blevet afkortet igen. Og så skal den her basse her få lov til at svømme videre. Og lave endnu flere havørreder. Så tak for kampen, Marker. Det var en fornøjelse. Og så er dagen ligesom i gang. Altså, det er jo for sindssygt, det her. Fuldstændig vanvittigt. Vi står i bagende sol, og vandet det er mega koldt. Så det er fedt nok. Det er virkelig lækkert. Ja, og vi har fisket i en halv time. Ja, en halv time cirka. Og så er det givet 2 fisk. Ja. I en å, som vi slet ikke kender, men Jeg har aldrig været her før, men det er da ikke sidste gang, vi kommer hertil. jeg synes, det er meget lækkert. Og prøv bare at se, altså, hvor pisse idyllisk det er. Ja. Det er altså bare mega lækkert. Så vi regner helt sikkert med at få flere fisk. Det gør vi helt sikkert. Det er bare med at klø på. Altså, så... Og det er også sådan, når man finder en havørred på et stræk,
Altså, så er der typisk flere. Ja, men de to vi har fået, de har bare været så fint blanke, ikke? Så De har det været helt friske. Helt friske fisk, der bare skulle op, så... Fighter godt, og du så taket på den her. Ja. Ej, det er sindssygt, mand. Kom lige foran fødderne. Ja. To spinneren. Men så er det vist mig, der skal gå forrest, er det ikke? Jeg tror vist, det er. Det. I løbet af morgenstunden her, så er vi begge to gået med en spinner opstrøms. Det er det, der giver allerbedst mening om at fiske opstrøms i hvert fald, fordi hvis du fisker med en wobbler på den måde, jamen så kan du ikke få den lige så langt ned i vandet, som du kan med en spinner for eksempel. Men nu er vi på vej tilbage af mod bilen, og så har jeg sat sådan en her wobbler på, en 5 cm Rapala i regnbuefarverne. Den har jeg i hvert fald selv haft rigtig god succes med langs årene, og nu er vi sådan set kommet til et spot, hvor vi førhen ikke havde mulighed for at kunne lægge kast ind under med en spinner. Men nu har jeg så en wobbler, som er flydende, og jeg kan drive ind under broen simpelthen. Og så på den måde affiske det virkelig effektivt. Så det er en god standplads. Broer er altid gode standpladser. De giver noget skygge og noget skjul for fiskene. Så vi må da se, om der står et eller andet dernede i hvert fald. Måden jeg griber det an på, det er bare, at jeg starter simpelthen med at lægge min wobbler ud og lade den drive med strømmen. Hele vejen ind til et punkt på åen, hvor jeg tænker, okay, her giver det mening at begynde at trække den ind. Og så begynder jeg stille at trække den ind og få den til at svinge hen over vandet. Og det kan tit trække fisken, det der med, at man har et svæv på wobbleren ind mod egen brink, hvis man starter med at kaste over mod modsatte. Så det er i hvert fald min fremgangsmåde, at jeg starter med at lægge den over modsatte brink. Sådan der. Og så lader vi den drive hernede af. Og det er det, der er så smart ved den her flydende wobbler, det er, at vi bare kan lade den hygge sig ned over. Vi benytter rigtig meget Google Maps, når vi er herude langs åen. Og vi har købt et dagskort til den her å, vi er ved nu. Og det er nemlig super smart. Vi har købt over fiskekort.dk, og nedenunder, hvor man ser, hvilken å man køber dagskort til, jamen så er der typisk et link til Google Maps, hvor man kan se, hvor ved åen man må gå, og hvor man kan parkere. Fordi det skal man altså lige have i mente. At man kan ikke bare køre alle steder hen, man nu har lyst til. Man skal selvfølgelig vide, om man må fiske eller ej. Så det hjælper fiskekort.dk med ved at have det her link til Google Maps nedenunder. Og det er det, vi har gjort, og vi har fundet en ny plads med nogle lækre sving, som ser super godt ud. Og det er bare der vi tager hen nu. Nej! Den mærkede den. Ja, det gjorde den. Kunne jeg godt være bange for. Ja, det gjorde den. Den kom lige der, hvor jeg ville have den fri der, fordi det blev ved med at gå ind mod jul. Nej, den tog lige på bremsen. Ja. Jeg er sgu bange for, den mærkede. Jamen, det gjorde den også. Jeg stod også, jeg tænkte bare, her ikke? Lige præcis her, der skal der stå en fisk. Og det gjorde det også. Og grunden til, at jeg tænker, at lige præcis der skal der stå en fisk, det er, at vi har et sving, 90 graders sving deroppe, og vi har et 90 graders knæk her. Og det her lige stykke imellem de to sving, der er strømmen bare helt jævn, og åen den er rigtig dyb i hvert fald. Og det er bare optimale betingelser for havørrederne. De elsker at stå på sådan nogle standpladser som det her, fordi at den skal for det første ikke bruge særlig mange kræfter på at stå i den her svage strøm, og for det andet så er det rigtig dybt, så den kan stå langt nede og trykke sig i skjul for rovdyr og så videre. Så jeg havde virkelig tiltroen til det, og der var også en fisk, men ja. Jeg blev ikke på. Som I kan se, så strækker vi fisker herpå. Der er sådan lidt mere udhæng. Vi har de her små græsduske, der hænger ud over. Og så er der egentlig, kan man se, der er sådan lidt udhulet under neden på brinken. Så når jeg kommer ned sådan et sted her, så prøver jeg egentlig så vidt muligt. Jeg fisker egentlig kun lige over og så opstrøms her med spinneren. En enkelt gang imellem kan jeg godt lægge et kast nedstrøms. Men typisk så vil jeg prøve at lægge et kast lige over, så tæt på. Og det virker nogle gange lidt dumt at lave de her små, helt minikast. Men nogle gange så er det altså de små, præcise kast, hvor fisken godt kan komme ud og snuppe. Når jeg så har gjort det, så lægger jeg også et kast skråt opstrøms, så tæt på brinken som overhovedet muligt op. Og så får rullet ind igen her. Som sagt, så nogle steder, hvis jeg kan se, der er for eksempel herover, der kan jeg godt finde på lige at lægge et kast skråt nedstrøms, og så lade spingeren svinge ind, så vidt muligt ind under
eller for den sags skyld herinde ved egen brink, hvor fiskene så kan stå. Men i hvert fald vigtigt lige at få lavet de her små, præcise kasser over til modsatte brink, for der kan fiskene altså lige så godt stå, som de kan stå 10 meter længere opad. Så små, præcise kast, det er bare vejen fremad. Ja. Sådan der. Ui. Den viser lige overfladen. Fedt, mand. Yes. Den stod lige deroppe, hvor vi snakkede om det. Nej! Der smuttede den sgu. Satans også, mand. Satans også. Det var altså lige lidt for spændende, det der. Jeg havde egentlig lige startet kameraet til at optage, fordi at det så sindssygt lækkert op. Vi har et sving heroppe på den anden side, og så har vi en i åen, der smalner til her. Så det gør, at der er lidt hurtigere strømvand her i midten, og så også typisk lidt dybere vand. Så var der en fisk, der lige viste sig op langs egen bred heroppe. Så lagde jeg et kast en lille smule længere op, og så skulle der altså ikke mange omdrejninger på hjulet, før at den sad der. Desværre så var den åbenbart ikke særlig godt kroget, fordi at den valgte altså at smutte igen. Men det var en fisk på størrelse med den Anders han fik ud fra det lille åløb der tidligere i dag. Så noget kunne godt tyde på, at vi i hvert fald har fundet et stræk med fisk, fordi at Anders han har haft 2 fisk efter nu, og jeg har haft et hug, hvor den smuttede. Så vi er i hvert fald det rigtige sted. Det er der ingen tvivl om overhovedet. Ja. Jesus, det kom godt nok. Ej, den er ikke så stor. Det behøves ikke. Ja. Ja. Det var godt nok vildt. Den kom bare out of. Ja, nowhere. Jeg så den tage lige foran fødderne på mig. Det her, det var jo egentlig bare en lille spontan tur, vi havde efter vores havbarstur i går, som ikke gik sådan fandens godt. Så vi har brug for noget revanche, og det skal jeg lige love for, at vi fik i dag. En kæmpe fisk, kæmpe havrede, 67 cm i første kast. Ja. Så har man lov at være heldig. Det har man eddermame med. Og siden da, der har vi jo været i, vi har haft omkring 12 kontakter i dag. Ja. Her midt i juni. Midt på dagen, i 25 grader, fuld sol. Det er altså helt åndssvagt. Ja, det er vildt i hvert fald at prøve på første tur til noget, man aldrig har fisket før. Ja, lige præcis. Men det bliver ikke sidste gang i hvert fald. Og vi kan love jer, at der kommer rigtig meget mere havrefiskeri fra åen. Mange flere videoer, hvor vi har fokus på tips og tricks, hvordan man læser åen og finder standpladserne, hvor fiskene står. Det var som sagt bare, det var en lille hyggetur. Hyggevideo. Ja, fuldstændig. Hyggevideo, som vi selvfølgelig håber, I har fået lidt ud af. Ja. Og hvis I er interesseret i noget af alt det grej, som vi har brugt her i videoen, så har vi linket alt sammen nede i beskrivelsen her, hvor I kan gå ind, og når I har lyst til at købe lækker grej og støtte os, så kan I selvfølgelig købe det på vores webshop. Og indtil da, der håber vi egentlig bare, at I nyder nogle af vores videoer, og så håber vi at se jer ude ved vandet.